Laura Stilitz er på vej op i førerhuset på en lastbil. Kan du se dine venner? Ja. Alle sammen? Nej, vel? Nej. Nej. Nej, det kan være svært at få øje på kammeraterne i lastbilens blinde vinkler. Hvornår vil du så køre? Ikke mange af børnene har held til at bedømme, hvornår det er sikkert at dreje den tonstunge lastbil. Find ud af, hvornår du drejer du til højre? Højre? Ja. Du drejer nu? Så de to, der løb forrest der, dem har du nok kørt ned, ikke? Den så jeg ikke lige. Nej, vel, dem så du ikke lige. De oplever lidt på deres egen krop. Det er jo det, der gør det her kursus, synes jeg, så exceptionelt. Det er jo det der med, at de får prøvet tingene af og får set, hvad det er. Det er ikke bare sådan en teori inde i et klasselokale. Med den nye viden skal eleverne blive bedre trafikanter. Altså i starten tænkte man bare, det er deres problem, det ikke kan se os. Men nu siger vi, det er vores problem, det ikke kan se os. På trods af de alvorlige budskaber, er der højt humør ved lastbilen. De prøver at lave det lidt over i pjat. Fordi de faktisk finder ud af, at det er ret alvorligt, det her. Men der er ingen tvivl om, at de tager det til sig. Det kan man mærke på dem. Og det er også den melding, vi får tilbage fra lærerne. Det er, at der bliver snakket rigtig meget om det, når de kommer hjem i klassen. Tænk på en chauffør, der sidder og skal rundt om i højresving. Og på den måde bliver elever, der har været på kurset, en slags ambassadører i trafikken. De er klar med gode råd, når man møder en lastbil. Man skal være opmærksom på, at det er bedst at holde bag ved lastbilen, så der ikke er noget, der kan blive kørt over. Jeg skal vinke til chaufføren. Få øjenkontakt.